Velkommen til nyhederne. Vi vil i dag få besøg af Line på 15 år fra København. Vi vil udspørge hende om nogle spørgsmål omkring medierne. Senere vil vores journalist tage ud og besøge Signe Mikkelsen, chefredaktør for Modemagasinet Danmark. Vi har så fået Line på 15 på besøg. Line, hvad er det første ord, du tænker, når vi ser medier? Jeg tænker Facebook og unge, der bliver påvirket af medierne. Og BT, der krænker de kendtes liv, og Se og Hør, og bare generelt nettet. Ja. Hvad synes du om medierne i dag? Jeg synes, medierne de er sådan, begynder lidt for meget med de kendtes privatliv og politikernes privatliv. Og de er begyndt at blive alt for meget sådan, perfektioneret, og alt skal være perfekt, og alt skal ligne alt, og alle skal ligne en million på tv. Men det er også godt, man kan se sådan reklamer og sådan noget. Ja. Bliver du påvirket af medierne, når du for eksempel ser tv, læser blade eller på nettet? Ja, det gør jeg da på en måde, vil jeg sige. Altså, hvis jeg ser noget, jeg gerne vil have, for eksempel, så kan jeg godt påvirke på det. Men hvad med for eksempel Facebook? Altså, der bliver jeg ikke sådan helt påvirket, vil jeg sige. Det er mere, når jeg ser et reklame, end jeg ser et billede af et produkt. Når folk skriver status og sådan noget, hvad tænker du så? Altså, jeg tænker nogle gange, at folk skal skrive det privat, eller ja. Så det er noget, du ikke altid gider at høre, Ja. de skriver? Det er præcis, ja. Ja. Okay, hvordan er du blevet påvirket til den, du er i dag? Altså, jeg tror helt klart, at det påvirker medierne til at verden er i dag, altså udanvendt. De unge for 10 år siden for eksempel var ikke så uanvendte, som vi er i dag. De er mere forkælet i dag, vil jeg sige. Ja. Er du enig med at sige, at medierne kan påvirke os så meget, at vi får lavt selvværd og føler os presset til at leve en supermodel? Ja, det vil jeg mene, fordi at, der er mange, der får anoreksi og bulimi, netop fordi at folk ser så perfekt ud, og kønsbehandlinger er også blevet meget mere inde, da det er sådan, at folk skal se perfekt ud. Synes du, det er i orden? Nej, det synes jeg faktisk ikke, det er. Da jeg synes, det er forkert. Man skal elske det, man er for det, man er. Ja. Tror du, at medierne vil være i fremtiden? Det tror jeg måske lidt. Jeg tror, at skønhedsbehandlinger vil blive meget mere sådan på markedet, fordi at det begynder at blive mere perfekt. Altså hele verden, hvis man kan sige det på den måde. Ja. Ja. Tak fordi du vil komme og svare på et spørgsmål. Det var så lidt. Nu står vi ude foran Signe Mikkelsens hus, og vi er klar til at interviewe hende og komme ind under sagen. Hej Signe. Hej. Du er så med i nyhederne. Ja. Operation P. Okay. Og vi er så ved at gå i dybde med unges påvirkning. Mediernes påvirkning af unge. Ja. Yes. Og du er jo en stor del af medierne. Det er jeg. Du er med i et modemagasin. Ja. Hvad laver du lige nu? Kan du fortælle os Lige det? nu er jeg ved at redigere ham her drengen, så han kan få et bumsefrit ansigt. Synes du ikke, det er forkert? Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, at man skal jo have lov til at se godt ud, uden sådan nogle røde bumser i hele ansigtet. Så det jeg gør, det er, at jeg fjerner dem nu, så at han kan se godt ud. Jamen, bumser, det er en naturlig ting. Det er ikke noget at skamme sig over. Jamen, jeg synes jo godt, at det her, det er lige lidt for meget, og man har lov til at sidde lidt perfekt ud en gang imellem. Føler du ikke, du krænker personen? Nej, altså jeg synes, at det er godt, og jeg tror også selv, at han er meget glad for det, så jeg vil lige gøre det her færdigt. Ja. Så er jeg færdig, og han har fået et perfekt ansigt. Yes. Føler du, at det er din skyld, at unge er begyndt at få anoreksi og bulimi, fordi at de skal se perfekt ud og tynde ud? Nej, det føler jeg ikke. Altså, det er jo noget, de selv kan bestemme. Altså, jeg tvinger dem jo ikke til, at de skal se perfekt ud. Men du sidder og falder bums for ham drengen derovre. Du viser jo nærmest, at man skal være perfekt. Ja, altså, det har jeg ingen kommentar på. Jeg gør, det er mit job, og det er det, jeg gør. Så du føler ikke skyldig? Nej, jeg føler mig ikke skyldig. Altså, det har jeg ingen kommentar på. Okay. Vi fik ikke så meget ud af Signe Mikkelsen. Hun har ikke så mange kommentarer. Hun har ikke engang skyldfølelse. Men se videre næste gang i Operation P.